sidste, men bestemt ikke den mindste af vores optrædende her er Adil Erdem. Han er dansker, han er kurder. Han er bosat i Albertslund. Han har været medlem af PENs bestyrelse. Han har boet i Danmark siden 1982, hvis jeg ikke husker forkert. Og han har et omfattende forfatterskab bag sig. Han har skrevet en lang række digtsamlinger og romaner, og via sit arbejde som indvandrerlærer har han også lavet lærebøger. Han har optrådt ved en række arrangementer, også i PEN, og jeg er rigtig glad for at kunne byde ham velkommen i dag. Jeg vil læse 3 digte op af min debut-digtsamling, som hedder Vesten udstiller. Og jeg vil meget gerne starte med et digt, der hedder Mormor. Jeg tror, jeg bilder mig selv ind, hvis jeg er forfatter i dag, så er det, fordi jeg har haft en mormor, der virkelig kunne fortælle mig historier. Og hvis jeg skal kalde mig så nogenlunde en kurdisk forfatter, så er det, fordi min mormor, der har hjernevæsket mig med de kurdiske eventyr. Der var jo ikke fjernsyn og ikke bibliotek. Man måtte i det hele taget ikke have bøger i de der landsbyer. Jeg kan huske, at min bror han var tæt på at komme i fængsel, fordi han læste bare en tilfældig russisk forfatter i den der landsby. Så min mormor vil jeg gerne huske med det her digt. Da jeg var barn, fortalte min mormor os eventyr, sang sange for os, når hun skulle lægge os i sengen. I et af eventyrene var der en ung mand, som altid gik på jagt, og som var forelsket i en pige. Men da han ikke havde penge nok, tudede han ikke fri til pigen, og i stedet skaffede han sig en hest og løb med pigen. Men da pigens far fandt ud af det, sendte han straks 1000 mænd efter den, og sagde, at han straks ville have sin datter livende og drengens hoved. Ellers ville han sige dem op i sit rige. Og der gik flere årtider, og en varm sommerdag kom hans folk med bestillingerne, og dagen efter slog pigen sig ihjel med en skarp kniv. Og jeg spurgte min mormor om, hvor hun havde lært dette eventyr, og hun svarede af min mor. Siden da, siger jeg, det er takket være min mormor, at nogen kan skrive bøger i dag. Det er sådan et lille sød digt. Og principielt holder jeg fast ved at have et digt om min mormor i alle de digtsamlinger, jeg laver. Og det næste udkommer på Tiderne Skifter i løbet af året, hvor der også er et digt om min mormor. Og min mormor var analfabet. Hun gik altid med kurdiske farver, sådan meget farverige dragter. Og det var en fornøjelse at se hende klæde sig om. For eksempel, når hun skulle til bryllupsfester. Og hun sang også sange for os. Og det næste digt, jeg vil læse op herfra, hedder Min elskede. Mange af de digte, der er med i den her digtsamling, omhandler kurdernes flugt og den undertrykkelse, som kurderne har været udsat for, skal vi ikke sige siden 1071, siden tyrkerne fandt vejen frem til Mesopotamia og senere Anatolien. Jeg er lige stået op. Munden ser jeg fra mit vindue, rundt som kloden, glat som pigens ansigt. Jeg vågnede af drømmen. Hvor er solen hændet med sit skarpe lys? De glade solstråler fra pigens krop, hun som jeg længe ikke har set. Dynen er for tung. Jeg må løbe et sted hen, mens det er mørkt, til solen endnu engang har opdaget en ny dag. Men kroppen har jeg ikke med. Skelettet løsner sig. Det tordner voldsomt. Munden løber fra sin skygge. Alle sover. Nu må det være morgen, min elskede. Springende løber jeg hen til den. Den smelter i hænderne på mig og forsvinder nogle gader borte.
Jeg vender mig om. Nogle børn har omringet mig. De danser og synger. Blodet løber ned af deres skinner. Og du, min elskede, i din hvide brudkjole græder hjerteskrækkende. Jeg vil synge med, men du vender ryggen til mig. Jeg rækker dig hånden. Du går. Jeg venter ikke længere på solen, min elskede. Jeg vandrer på markerne i månedskenet for at plukke en buket af mælkebøtter, af tulipaner, af vind, af regn, af den omfattende fortid, vi har haft, af al den skænderi, al den angst, af kærlighed, af sange, af til fredens spor, til ordenes fornuft, til dig, min elskede, til dig. Og så vil jeg slutte af med et meget, meget kort digt, som er illustreret af Dea Trier Mørk, med en sommerfugl. Ser sådan ud, sådan cirka. Det er jo sådan, os der skriver på dansk eller svensk eller på et andet sprog, vi bliver tit spurgt om, hvad er du egentlig? Altså, hvor meget kurdisk er der tilbage, eller hvor meget dansk er du? Skal vi sige, sådan cirka 20% kurdisk har du tilbage et eller andet sted i sjælen, eller skal vi sige 25%, måske 30%? Og det svarer har jeg så her. Og den er så autentisk, det her digt. Det kan I så spørge om bagefter. Min biografi. Da et forlag bad mig om min biografi, satte jeg mig ned for at finde mig selv med et par ord, som det hed. Og jeg prøvede. Først kaldte jeg mig tyrk, og tyrkisk kurder, og så dansk kurder. Men da jeg fandt ud af, at jeg ikke var en af dem, rev jeg siden i stykker, og besluttede mig til at drikke et glas raki og et glas Aalborg, og spiste en mundfuld af den meget populære kurdiske ret, lahmacun. Jeg kunne lide dem alle tre. Så vi er, i hvert fald jeg er, en mærkelig blanding. Det her arrangement, vi har haft i dag, er lavet af Dansk PEN. PEN er en organisation, som findes i 144 lande og har centre i hele verden. Det væsentligste fokus for PEN er kontakten, at skabe broer imellem forfattere, skribenter, journalister, redaktører osv. fra hele verden. Og vi har den idé, at det nærmeste fælles, den fælles forståelse, der kan opstå på tværs af kulturer, kan ske igennem litteraturen. Litteraturen er et vigtigt redskab til forståelse. Vi har i Dansk PEN en lang tradition for at lave litteraturarrangementer, som vi nu har gjort her i dag. Og vi arbejder intensivt på at hjælpe kollegaer rundt omkring i verden, der er kommet i problemer på grund af det, de har skrevet. Det har jo i høj grad været tilfældet for kurdiske forfattere, ikke mindst de kurdiske forfattere, som befinder sig i Tyrkiet. Og af den grund har Kurdistan og kurdiske forfattere i mange, mange år været en af PENs vigtige arbejdsområder eller arbejdsfelter. Så har vi jo med det her arrangement også en turné, som hedder Sherizade Stories for Life, eller historier, der fortæller om livet, som er en nordisk turné, der handler om at bringe forfatterstemmer, som lever her i vores nordiske lande, til kendskab for et dansk og et nordisk, eller et svensk og et norsk publikum. Derfor har vi inviteret forfattere fra Sverige i denne her omgang, kurdiske forfattere fra Sverige, til at komme hertil for at præsentere sig selv og deres litteratur. Og tilsvarende har vi bedt herboende kurdiske forfattere om at være med. Og så mener vi, at det jo ikke er nok, at man deler det op i at det er et kurdisk arrangement, men vi vil i høj grad også bygge bro imellem danske og kurdiske forfattere, så derfor er der også rigtig mange danske forfattere, vi byder ind til den samme slags arrangementer, som vi har gjort her i dag. Og det har været en stor fornøjelse.